There goes half a factly, but I will do my best. Santa just, Claus is going on work. Exit just, game. Do as the captain is telling you. Okay. Eller bare noget. Altså, det værste, du godt kan gøre det. Bare så længe du ikke siger, good kill, my boy. Now come to my cabin. I'm gonna give you a promotion, if you know what I mean. Det vil jeg helst, det vil julemand. Santa will please not appreciate that. Det vil jeg helst gerne undgå. Nu også en asiat. First to reach 5 kills wins. Piss. Ja, vi skal bare bank mindst. Ja, 5 skib. Det er faktisk det. Så har vi vundet. Det kommer til at gå så forfærdeligt. So let's do this. Vent lige, det her er ikke mit skib. Hvad skib er det her? What the fuck? Jeg tog roret, skat. Hvorfor fuck går jeg selv? Hvor? Stop! Hey, helvede sker jeg lige for... Det er det ikke mit skib. Sådan der. Er du ikke blevet kaptajn alligevel? Jeg ved ikke, jeg burde da være kaptajn. Du er kaptajn. Vi er det røde... Er vi på det blå hold, eller hvad? Det er det. Det er bare slet ikke det. Det er ikke mit skib. Skat, det er der er nogen, der bare har votet på et andet skib eller sådan noget. Det kan man ikke. Ja, nu tager roret på det her skib. Jeg tror, vi overlever. Vi skal op til vores kaptajn, eller til vores ven ovenpå. Vi skal op! Vi skal op! Eller ned. Det er klart en del. Det er fordi, vi er goldfish. Hvad? Vi er goldfish. Goldfish? Ja. Nu på toppen. Vel, er det mit skib? Hvad lige har vi fået dit skib? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har ikke lavet noget som helst med mit skib. Jeg overvejer virkelig lige. Ja, altså, en kaptajn uden sit rigtige skib. En kaptajn uden wins. Jeg ved ikke, hvor meget I vil have imod det. Hvad siger du, skat? GG! Undskyld, det var Simon, han sidder bare sådan... Ja. Skyd ham! Skyd ham med dragkanonerne! Vi prøver... for helvede! Nej, ja, jeg kan ikke det her. Vi... Hva? Jeg surrender. Du surrender eddermemmelig ikke? Prøv at se, vi har allerede fået en. Nej, ikke nu. For fanden, motoren! You're gonna kill you, you little shit. Hvad er det en, vi er på hold med, ikke? Jo! Okay, I'm gonna kill you, you little shit. Nej, skat, nu skal du væk fra ham, jo. Men seriøst, det er det jo... så tager vi i hvert fald mit skib det næste gang. Ja, men jeg ved ikke, hvad der er kommet til at ske. Jeg tror, det er fordi, jeg har været inde og kigge på mit skib. Det er bare det, at det skulle være mit skib, Akne. Jeg ved ikke, hvordan... Yes, man, han falder ned snart. Jeg kommer op til top. Hvor er det andet gun? Hvor er baggun? Jeg har noget findes ikke. I har ikke nogen! Det findes. Der er ikke nogen skib, der er baggun. Er I sindssyge? Simon, tag forgunnet. Der er der nogen, der kan skyde baglæns, hvad fanden? Eller i hvert fald sigt langt nok. Oh shit. Så får jeg da så får jeg der lige ind i fronten på ham her. Så du lige godt kramme ham. Yes. Okay, så nu kan du ramme ham igen. Så. Jeg kan ikke ramme ham igen. Men gør, er ikke rimelig lang reload tid på den der. Jo. Jo, men den er klar nu. Er den klar nu? Ja! Men så lad os lige få den vendt om igen. Jamen, mig? Jeg skifter sådan lidt imellem jer. Ja. Når Simon er klar, så fyrer vi med den. Hvor meget? Okay, tilbage, skat. Men ja, det der er vores teammate. Skyder vi mod vores... Nej, det gør vi dog ikke. Er den klar igen? Yes! Skat, så kan du reparere nedenunder. Hvad? Der er noget sådan ødelagt nedenunder. Ja. Vores skjold er ødelagt. Fucking... Ned med dig, man! Okay, vi fokuserer bare på, at den er klar. Jeg tager lige en anden gun. Eller jeg tager ikke en anden gun. Hold mig foran. Lige præcis. Hvad fanden er du for en julenisse? Ho, motherfucker! Den lader igen. Hvor lang er reload-tiden overhovedet på den? Shit, han kommer foran. Han har den samme våben som os. Tænk, han tager hans kanon.
Og den er klar. Han bruger den samme. Okay, fyre hvis du kan. Jeg kan ikke fyre. Ah, oh, shit. Jeg kan ikke sigte højere op. Du er nødt til at komme højere op. Yeah. Okay, okay. Tænk det efter hans frontkanon. Hvis han ikke har sin frontkanon, så har vi fordel med vores. Okay, jeg tager explosive nu. Ja, har vi en explosive? Jeg har en explosive. Få ham nu ind i... ind i søgefeltet. 24 skud klar. Åh oh, nej, vi er inde i fronten. Vi er inde i fronten. Det går galt, det der. Åh oh, nej, åh nej, åh nej, åh nej. Hvis det her skib hedder Goldfish, så er det så god sandsynlighed for det min. Oh shit, shit, shit. Der er ingen af os, der har fået et kill endnu for mig. Er du klar til at gøre skade igen da? Jeg er klar igen, jeg er klar igen. Okay. Åh, oh, shit, motoren. Jeg skal ikke have for dig til at tage dig motoren. Ja, vi har skudt lige færdig her. Okay, lige bare. Det er fordi, at motoren går sådan lidt... den klarer sig særlig godt lige nu, fordi jeg bruger hurtig vending. Hvor er motoren? Okay, det er skjoldet. Som der er brug for service. Den her brænder. Vent lige lidt, vent lige lidt. Kom, tak, jeg redder dig! Tak. Og nu skal jeg lige op og styre mit skib igen. Seriøst, hvor meget skade skal den lort have? Det forstår jeg heller ikke. Du skal allerede nede nu. Sådan! Jeg er nede! To tak. Kills endda. To kills fra ham. Ej, ja, det er vores ven. Det er vores ven. Så skal du ikke støde ind i ham, er du sindssyg? Aaaaaah! Hvor er han henne? Hvor er de andre? Hvor er modstanderen? Jeg har ingen idé. Jeg kan godt lide, at du bare ligner en gangster, skat. Du ligner en gangster? Du ligner totalt meget gangster med det der på. Er jeg grim, eller hvad? Nej, du er ikke grim. Du ligner bare så meget en gangster eller en mafia. Wow, har jeg dragkanoner? Vi har bare dragkanoner, ja. Jeg forstår det heller ikke. Goldfish er for vild. Nå, så gode er de heller ikke. Det bliver mega godt, at der er to dragkanoner over i en. Jeg tror, det vil være en idé, hvis vi fortsat hen til vores ven. Nej, nej, han er mainstream. Nå, okay. Ham kan vi ikke lide. Han er faktisk et backstabber. Jeg er i skole med ham. Hvorfor fuck er der en kage her? Hvorfor ikke? Men du har ikke sikkert valgt festtema, har du ikke, skat? Iron Wing. Det er ikke nogen af... Okay, vores ven han er ved at være i problemer. Både Iron Wing og den anden, den er hen hos ham. Så okay. Vi skal altså dreje hårdt til højre nu, hvis vi skal hen til dem. Jeg er klar ved draghurene. Jeg er klar ved draghurene. Okay, vi går efter os angreb fra højre og fremad i siden nu. Okay? Jeg har dem. Jeg har dem på sigtekornet. Don't worry. Prøv at se, de er allerede i gang med at skyde. Fyr skat. De kan ikke se dem. Vi kan ikke se dem. Jeg kan ikke se en klippe. De er bag en klippe. Bridge. De er bag en klippe, så vi er nødt til at vente. Hvem er det, der ringer til mig på Skype nu? Fuck af. Ja, det er faktisk meget intenst. Ja. Det er så fucking vigtigt der. Okay. Okay, Simon, hvis du tager den høje kanon. Yes. Så kører du bare. Get to Papa, get to Santa. Jeg ved ikke, hvor kraftfuld den der kanon derovre den er. Sigte. Okay, jeg bliver nødt til at komme lavere ned. Vi går efter dragkanonen først, så går vi efter din bagefter. Okay, hvilken en af dem skal jeg gå efter? SOS bræ et eller andet. Okay, så skal jeg længere ned. Nej! Kom nu. Og lige er den der? Længere ned. Skal jeg ikke ramme? Eller er det en længere nede? Og der? Nej. Fyre! Oh shit! Fyre! Skyd for fanden! Jamen det var fordi jeg ikke kan ramme. Så er det din tur, Simon. Jeg er i gang. Og hvad er det, der kanonen? Jeg kan stadig skyde, altså. Nå, det der våben der, som du har, det er sådan at få dem til at falde længere ned. I see. Okay. Fyre! Satan, hvor skal det bare dø nu? Åh, det er så tæt på, det
det er helt åndssvagt. Oh fuck. Tusind tak, kaptajn. Kan du ramme? Jeg kan ramme. Oh shit. Reparer. Prøv efter dragkanonen. Nice. Skal du klar med drag? Din vores dragkanon. Jeg er lige ved at reparere den. Jeg er klar. Okay. Så bare yes. Efter deres dragkanon. Hvis den er ødelagt, så er vi good. Den der SOS Bright, den sætter blå ud, ikke? Så er det ikke inden for skydevidt. Okay. Det er Iron Wing, der er vores modstander. Vi har nemlig to modstandere, det er bare det. Jeg kan ikke skyde mere. Jeg kommer her. Shit's gonna go down to downtown. Okay. Det var lige der bot, der sådan bare gik om bagved dig, Simon. Jamen, hvad ved han? Jeg ved det ikke. Er den klar, skat? Ja. Okay, vi vender. Hurtig vending. Yes, og vi vender tilbage mod højre. Vend over til den her side igen. Susanne har den. Det hedder AI'en. Susanne går efter dragkanonerne. Hun er altså ikke særlig god til at lytte. Er du? Jeg er klar igen. Vi vender. Hurtigt vending. Susanne! Åh, Susanne! Nej. Er der forskel på de her to kanoner? Åh, oh, shit. Godt, Susanne. Fanden er godt, Susanne. Okay, jeg løber lige tilbage og reparerer alt nu. Nej, det er for folk styr på. Jeg løber tilbage til dragkanonen. Og så står jeg der og passer min post. Du siger bare til, når den er klar, for så laver jeg nemlig en rimelig stærk vending. Okay. Den er så tæt på. Nej, hvor er den tæt på, mand. Okay. Jeg er propellen er ved at tage rimelig stor skade. Ser det ud til. Vores eller hvad? Ja, vores propel. Det er hvilken propel? Ovenpå eller? Bare bagside propelleren. Du bare tjek. Jeg tror den falder ned. Nej, den prøver at dykke under os. Nu kommer okay, den. Okay, tag folkkanonen en eller anden. Fordi så vender jeg nemlig skibet rimelig straight. Bare sig til, når frontkanonen er der, så klarer jeg den. Jeg tror, den er klar. Jamen, så bare sig til, bare vend over mod ham. En eller anden skal lige have vores skjold. Sådan der, den er klar. Kom nu! Der er ild i den. Oh shit. Skal lige reparere? Vi er sådan lidt i trouble her. Ja, for det ser ud til, at nej! Vi brændte, vi misser. Okay, jeg får Svend over mod venstre i stedet for, fordi det ser ikke ud som højre, den gør særlig meget skade. Okay, Simon, tager du venstre kanonen? Ja. Jeg kan skyde endnu. Yes, jeg tager venstre nu. Åh, shit. Okay, er du klar? Ja. Vores kanon, den er sådan død. Igen? Jeg er i gang med at prøve at reparere den, men de er sgu mand, de fucking når at ødelægge den helt vildt. Okay. Hvis vi får den drejet, den her ikke, så går efter deres bagpropel. Jeg er næsten færdig med at reparere, så hvis du drejer, så kan jeg nå at hoppe på. Okay. Hvis du sigter efter propellen, altså deres bagpropel der, så begynder de jo nedad. Sådan der. Shit. Okay. Jeg kan ikke ramme. Vi er også ved at tage usandsynligt meget skade fra bagsiden af. Vi kan jo ikke. Shit, mand. Begge propeller. Kom så, Susanne. jeg kan ikke ramme, jo. Det er begge vores propeller, der er ude om bagved. Det er derfor, vi ikke kan styre. Sådan der. Go, Kaskat. Åh, nej, lige den. Kom så, baby. Kom så, baby. Nope. Yes, begge okay, fix ilden imens. Skat. Okay, jeg tror, jeg har den i hvert fald inden for skydevidde. Yes, vi får en med os.
en rigtig person. Vi fik yes, den. Vi fik det ned. Vores holdkammerat var der. Okay, så får vi bare lige alt fikset lige for nu. Så nu er vi... kill, det skal fandme blive vores. Men lige har jeg vores holdkammerat, der har taget dem alle sammen. Ja, det ser jo sådan ud. Nej, den lige før, den skød jeg ned. Sådan der. Men lige kan jeg reparere alt ved bare at slå gild på det. Godt, Susanne. Iron, Iron Ring dernede. Okay, vi går efter Iron. Hvis du går ned af, så kan jeg ramme drage. Det skal bare dykkes. Dyk for satan. Den stiger op. Oh shit. Shit! Nå, lige meget. Susanne for helvede. Iron Ring, kom tilbage. Iron Wing. Oh, vi kan blive skudt nedefra, medmindre vi ikke får ramt den Iron Wing nu. Okay, okay. Fyre! Ja! Jamen, Susanne, så lad mig tage den der. Altså, hun står bare og kigger. Hun står bare og kigger, den skal fucking skyde på den anden, der bliver skyde os hernede. Yeah! Very well. Seriøst. Sådan team. Sådan team. Og Susanne. Okay, men nu skifter vi skib. Det gør vi. Kraftedeme, mand. Fuck mig det. Jeg har simpelthen votet for jer begge to. Jeg skulle også gerne have votet for jer begge to. Rematch. Hvorfor ikke? Jeg var indrømme, selvom vi ikke brugte vores vanlige skib, så klarede vi os okay. Da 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 da. En eller anden dag, ikke? Ja. Så burde vi... Ah, det er fordi vi har min goldfish. Det var klart en del. The Devil Junker, what the fuck, er det for et fedt skrummel? Simon not left has left. Hvorfor har du det, Simon, hva? I have not left. Det står der der. Men kan du ikke se, jeg stadig er in the crew? Jo. Simon not left has left. Simon not left has joined. Okay, vi vil se jer om lidt.